Nu vil jeg fortælle om et eksperiment, vi har lavet her med alternativ naturpleje. De plantesamfund, der dominerer her, det er nogle kolonier med brændnælder. Og det skyldes jo, at der er meget kvælstof i jorden, fordi der har gået frilandskrise i nogle år. Og det andet plantesamfund, der er i øjeblikket, jamen det er fin græs. Og det, der er interessant her, det er, at i foråret og sommeren, begyndende sommeren, der var det hele brændnælde skov. Men så har der gået her i august måned, juli måned, nogle heste. Og de har så knævet det græs ned, de kom nærheden af, og også gået ind mellem brændnælderne. Og på den måde så er arealet faktisk blevet meget, meget fint. Uden maskiners hjælp har vi fået bekæmpet stort ukrudt, som jeg i øvrigt er glad for, fordi det giver nogle fine bio-oaser. Altså det giver jo læ simpelthen, og så får vi også med natur og dyr og sådan noget andet. En anden idé, hegnstråen, den skal jo helst ikke have planter op på sig, sådan så strøm bliver afledt, selvom vi har et meget fint hegn, der egentlig godt kunne klare det. Og så i stedet for at tage en buskrydder og en anden maskine, jamen så tager jeg min venstre fod, og så knækker jeg stænglen på de her tisler, og så, jamen så har hegnet det fint. De hører, de knækker, og så kommer de altså ikke op igen. Det kalder vi naturpleje ved jogning. Her knækker vi nogle brændnældestængler. Og det virker i hvert fald også, det er jo det, vi kan se her. Al den maskinanvendelse i naturpleje, jamen det er jo en dårlig vane. Det er, fordi man nu kan gøre det, så gør man det. Men altså, det er en dårlig trend. Her er der nogle snærler, der er groet op. Jamen, så tager vi bare lige og fjerner dem med hånden. Så er der ikke mere der. Der er også nogle skræpper her, som er blevet modne, og de er også flotte. Det her, det er jo natur, og ikke en kulturørken, som de 99,9% af alle græsmarker er i Danmark. Selvom de får tilskud fra staten til at dyrke på en naturmåde, så er det alligevel bare nogle kulturørkner. Det her er et godt bud på det. Det fungerer. Naturpleje samtidig med, at man får sol og motion, og I skal sidde inde i en larmende maskine med alt muligt sikkerhedsudstyr på. En tissel. Hør, stænglen knækker. Der er nogle flere tisler her. Vi kan høre, stænglerne knækker. Så er de døde. En honningurt, den må vi også hellere lige lagt. Effektiv naturpleje uden brug af værktøj. Kun ved brug af hænder og fødder især.